Action! Og goddag. Og velkommen til Mongo TV. Jeg er jeres reporter John Olsen stadigvæk. Vi har kun én ansat. Vi må lave det selv. Optagelser. Jeg må både være kameramand, reporter. Jeg er lydmand. Jeg er tekniker. Det er simpelthen enmands TV-station. Men der er altså nogen, der har lagt mærke til, at der står Mongo TV 1000, men det er altså ikke sådan video nummer 1000. Men jeg bruger altså ikke YouTube på min app på mobilen, så mange af jer. Jeg bruger YouTube på min laptop PC. Så men jeg kan se på en eller anden måde, men der er altså... Eller tænde noget lyser. Men jeg vil lige uploade og sige, altså det er selvfølgelig ikke video nummer 1000. Jeg har vist uploadet små 3000, der er så mine videoer kan jo være i... Det her det er video 1. Nej, det er video 1000, man kan jo se. Må du også gøre lige åbne her. Nej, vi kan jo se, det her det er min folder. Til de der Echo Games spil, for eksempel, der er en der i 20 dele her. Og 31, det er jo en verden, der ikke for mere, så det kan jo være rigtig mange dele, så der er jo 3000. Den her i... Ja, den der Exoplanet Incomit, den er oppe i del 77. Så jeg er jo langt mere end altså 1000 videoer, der er måske 3000. Jeg har ikke tal på det. Men jeg har gemt mange af mine videoer. Og har lagt det på en ekstern harddisk. Men ja, det er selvfølgelig rigtigt. Jeg har, det ved jeg ikke hvorfor, men det startede jeg altså at gøre helt tilbage. Der skriver det Mongo TV 001. Og så har jeg simpelthen bare kørt derop af, og så hedder den del 1. Hvis det er på dansk, så hedder de del 1, del 2, del 3, del 4, del 5. Og på engelsk, så hedder det selvfølgelig part 1, 2, 3, 4, 5. Og det er altså sådan, at jeg indekserede mine videoer, så man simpelthen kan finde video nummer 378, så, eller video nummer 738, del 2. Det er simpelthen indekssystem. Det er ikke fordi, det har jeg bare gjort, jeg har jo læst bibliotekar en gang. Men det har jo ikke rigtig sådan noget med det at gøre, men det har noget at gøre med, at man har en stor mængde data og mange filer, så kan man nummerere sine mapper og ting og alt muligt, hvis man har mange tekster eller alt muligt mærkeligt at lave. Det er meget godt at lave et andet system. Men det er altså ikke video 1000. Men jeg er faktisk ret træt. Jeg har ligget hele dagen her. Jeg har prøvet at forsøge at starte nogle større Echo World Server planeter. Og det gider jeg simpelthen ikke starte. Der er lige kommet en opdatering. Jeg har prøvet at starte nogle mega planeter i mit spil Echo Game. Det kunne jeg altså ikke for 3 uger siden, der kunne jeg kun lave største planet på 1 km størrelse, der alt over 1 km vil ikke køre. Men så lykkedes det simpelthen at starte en 2 km størrelses planet og en 4 km planet, og det var simpelthen det, jeg lavede video med. Men så det blev simpelthen for meget arbejde, for jeg kan ikke være online 2-3 timer på hver planet deroppe, og det er jo simpelthen det er jo 6-7-9 timer hver dag, og det bliver simpelthen for meget. Jeg har også... Et eller andet liv, jeg skal passe også, og så man beslutter for, jeg gider simpelthen ikke, at jeg skal være online i spil før efter kl. 11-12 om aftenen, det er allersenest, eller kl. 10.
Så det er simpelthen slut med, og jeg sidder og spiller det kl. 3, 4, 5 om morgenen. Det har jeg simpelthen gjort rigtig mange uger nu, og det kan jeg ikke. Jeg er en gammel mand, jeg er 51 år, så jeg skal sove om natten. Jeg skal ikke spille computer. Hvis jeg skal vågne om natten, så er det fordi, jeg skal i byen eller ligge og hygge mig med en eller anden dame der, der holder mig vågen hele natten. Så, men jeg skal altså ikke sidde og spille et eller andet åndssvagt computerspil den halve nat. Det gider jeg simpelthen ikke, så jeg har en hel dag, så det må simpelthen være om dagen, jeg spiller computer. Men det er altså ikke video nummer 1000. Det er lang tid siden, det er snart flere år siden. Men jeg har uploadet den her. Men jeg var lige ved at starte mega planet, 16 km størrelse der. Men så kom der en opdatering på den der Echo server, og så alle mulige vitten har gået offline, og så tager det fire dem, der worldhoster. Kan tage op til 24 timer, og før de opdaterer server. Men min 12 km planet er åben, og det er mit sidste video. Jeg på en eller anden måde, at den server af software er blevet, den var opdateret. Med mine 16 km og sådan noget. Men det har været totalt rod, fordi her i aften, det er fire planeter, jeg har lukket, eller fem eller sådan noget. Jeg har snart ikke fedt finde ud af alt det der, så. Men det er fordi, jeg gerne vil køre. Jeg vil gerne drive sådan en offentlig Echo World server, hvor der er offentlig adgang. Det vil sige, alle har mulighed for at komme ind uden password på den server, jeg hoster, betaler hosting for. Og den planet skal simpelthen være så stor som muligt, fordi der kommer flere og flere ind. Og der er mange, de efterlader sig deres ejendom, deres property, de kan claime et lille område. Og når flere og flere gør det, så bliver mere og mere området bliver efterladt. Og der kommer nye citizens, kan jeg selvfølgelig ikke claime de områder, hvor andre citizens har claimet deres property. Så min teori er, at der vil komme en masse forladt grunden rundt omkring, og så gør jo større verden er, hvor mindre betyder det selvfølgelig. Hvis det er en gigantisk planet, så betyder det ikke så meget, der ligger 50-100 forladte grunde rundt omkring. Og hvis der kommer nogle dårlige personer ind og vil ødelægge planeten, så betyder det heller ikke så meget, fordi det er, når der er så gigantisk planet, der er så begrænset, hvor meget man kan ødelægge. Så man kan jo heller ikke ødelægge sådan en planet jorden ved at begynde at fælde den skov her i København. Så har vi både Sydamerika, Australien, Nordamerika og muligt sådan noget. Det er samme med min planet også, så det skal være så stort som muligt. Når der kommer dårlige mennesker og en, der skal ødelægge, så deres ødelæggelse har mindst. Og nu skal den her også opdatere. Men jeg er faktisk ret træt. Og jeg faktisk tabte mig, så var lige ved at smadre mit kamera her. Jeg tror, jeg fik optaget lidt. Men hele den her røg af her. Og simpelthen den her, hvor den faldt helt ud. Og der er den her ring i overskud. Den aner jeg så ikke, hvor jeg skal sidde henne. Og spejlet på mit den her flap ud skærm her. På min videokamera, den faldt faktisk af. Så den røg faktisk på gulvet, men heldigvis min videokamera, den ramte min bademåtte. Jeg tror, at I så fik det optaget, jeg uploader det også. Det faldt simpelthen af her, og så ramte heldigvis min bademåtte, hvis den havde ramt på det her flisegulv. Ja, så er min kamera smadret, men det her har jeg simpelthen ikke lige tænkt på. Det skal jeg altså lige huske på en gang, når jeg får et nyt bedre, at man skal simpelthen huske, at alting de sidder fast her. Og ikke kommer løs. Ja, men nu har jeg altså optaget det noget med, at man skal optage 10 minutter og 5 sekunder. Og det har vi gjort. Lige om lidt. Det er noget der, hvis man skal tjene penge på at claim, så skal den være 10 sekunder og 5. Det er sådan der. Jamen, tak til alle selvfølgelig for at subscribe. Og I må have en god fredag i morgen og en god weekend. Der sker som sagt ikke rigtig noget her.
Jeg er selvfølgelig super lav med penge, som altid. Det er klart, når jeg betaler så mega meget i min afdrag og lån. Men jeg fik jo nogle penge på skat, men jeg er klokken 11. Jeg overgår altså ikke at tænke på alt det penge og lån og fis og alt muligt. Jeg er faktisk træt nu. Og en tre bare tror jeg vil se Netflix. Og jeg har simpelthen spillet til klokken 3-4, 2-3-4-5 om natten, rigtig mange dage nu, og flere, det gider jeg simpelthen ikke mere. Så at vågne klokken 11 og sådan noget, det gider jeg simpelthen ikke. Også selvom jeg ikke skal noget, så jeg gider simpelthen ikke klokken 11 eller 12. Men jeg vil simpelthen bare uploade den her video, og I må også sove godt en gang. Og kun det er, der sover godt.